Det bliver super. Det bliver perfekt, det her. Det er skide godt. Hej, jeg hedder Martin, Og jeg hedder René. og vi vil rigtig, rigtig gerne være med i Jo Færre, Jo Bedre. Faktisk sidder vi i vores roklub lige nu, hvor at vi med mellemrum selv afholder quiz. Så vi tænkte, at hvis ikke vi skulle være kvalificeret til at prøve at Ja, vi vil gerne prøve at svare på nogle vi vil også spørgsmål. sige, ja, lige præcis. Ja. Vi vil også gerne prøve at svare på noget. Ja. Så vi tænkte, det var en rigtig god anledning. Og Det var det. ja, Ja, skal vi... nej, hvor gammel er du? Det skal vi også med. det skal det jo, og jeg er 38, snart 39. Ja. Ja. Og jeg er 41, snart 42. Og hvad laver du til dagligt, Martin? Jeg arbejder i en international organisation. Ja, Ja. Og hvad gør du, René? jeg arbejder i Finanstilsynet. Spændende. Så det er jo sådan lidt... ja, Ja, det er jo sådan lidt... Altså, jeg tror, det er sådan... Pointen er, at vi favner bredt. det gør vi. Jeg skal nok tage meget sport. Du tager noget historie og noget kultur. Ja. Ligesom når vi skriver quizzen. Ja, geografi, Ja, populærkultur kan vi Lige godt dele præcis. lidt om. Matador kan jeg godt tage, tænker jeg. det må du gerne få. Ja. Ja. Yes. Det siger vi bare. Vi ses! Håber vi.